Jeg står her sammen med Jeanette Plauborg fra Kamp Vest, hvor Jeanette har en campingplads herude ved Oksbøl sammen med hendes mand. Og Jeanette, det var noget med, at for cirka et års tid siden, der kom du af med nogle kilo, og hvordan gjorde du det? Jamen, jeg startede med at tage Lyné, en om morgenen og en om aftenen. Og så supplerede jeg op med noget Aktiv Pro. Startede med en hel 2 gange om dagen, men der gik ikke længe inden, så kunne jeg kun spise en halv 2 gange om dagen. Og så ellers selvfølgelig noget motion og prøve at være lidt aktiv. Og så lige så langsomt, så blev jeg mindre og mindre sulten. Og så begyndte jeg selvfølgelig at tabe mig. Og synes du, at Lynéen den så hjalp til, at det var nemmere, eller hvordan påvirker det dig? Altså, jeg var ikke så sulten. Altså, efter lidt tid, så var jeg ikke så sulten mere, som jeg plejede at være. Så det gik jo helt automatisk, at man ikke spiste så store portioner, fordi man ikke var så sulten. Og hvor meget tabte du? Hvor lang tid tog det? Jamen, jeg tabte cirka 8 kilo over et halvt års tid. Det var fint. Hvordan er det så gået efterfølgende? Har du så kunne holde det? Altså, jeg fortsatte med at tage, trappet langsomt ned med Lyné i et godt stykke tid. Og så er det jo helt klart, hvis man sådan lige har en periode, hvor man så spiser ting, man ikke skal spise igen, så kan de jo godt komme snigende lige så stille. Men jeg tror, jeg kun er 1 kilo fra, hvad jeg var, da jeg var lavest med Lyné. Okay. Jamen tak for det, Jeanette. Tak for.